Velkommen til Spar i Blistrup. Her sikrer trådløse headsets, at kommunikationen er i top. Hvor var det, du sagde, de var her? Jeg spurgte bare, hvor de her skulle være. Det var meget hurtigt nemt, jo. Jeg har i hvert fald brugt det mere end 20 gange i dag. Jeg har mødt den kl. 6. Så det er bare blevet en vane at bruge det jo meget hurtigt og nemt. Så det kan godt være, at man er mere tryg ved det. Og med den ekstra tid, som medarbejderne nu har fået, ja, så kan de lægge ekstra fokus på kundeservice. Har du hørt nogle sådan kommentarer fra kunderne over, at I alle sammen lige pludselig rendte rundt med headset? Eller? Ja. I er nok blevet moderne. Ja, det er der. Det siger de også. Så er det da blevet nemt nok at få fat i hinanden og sådan nogle ting. Det har vi hørt nogle gange, ja. Men altså, jeg bliver tit kaldt op i kassen eller kiosken, så er det bare hurtigt at snakke igennem det. Så lige pludselig kalder de op på kassen, og nu skal man lige op og hjælpe der. Jamen, så trykker man bare og siger, jeg kommer. Ja. Nå, jamen, så går vi op til kassen. Og den blå skal stå øverst. Det er alle afdelingerne, der får glæde af den nye forbedrede kommunikation. Sådan. Goddag. Så sætter vi den der op, ikke? Så når vi går hjem, så er der nogle af de andre, der kan høre den. Man trykker på knappen, og så kan vi høre... En medarbejder er på vej. En medarbejder er på vej. Det er meget bedre, det der, ikke? Altså, det er det jo. Du kan stå udenfor, eller et eller andet helt nede i den anden ende af butikken. Og hvis pantautomaten er ude af drift, er det ikke længere et problem at få fat i en medarbejder. Jamen altså, den virker jo ligesom den anden, hvor man modtager varer. Så trykker kunden på den. En medarbejder er på vej. Den går direkte i headsetet, som de andre knapper gør. Super. Hej med dig. Skal du også spille? Ja, det skal jeg. Det er simpelthen perfekt. Det er næsten 4 gange hurtigere, end det var før. GLS-pakke her. Og der er mange steder, der har sådan nogle headset på efterhånden. Det er bare i orden.